Det var uhyggeligt, men det var sjovt. Alle elsker at blive skræmt. Og så kan ens mave godt rulle lidt rundt. Nogen hader det, nogen elsker det. Ting, der får det til at løbe koldt ned ad ryggen. Eller som giver en et kæmpe chok. Du har måske selv været i et spøgelseshus, eller set en mega uhyggelig film. Men hvorfor er der nogen, der synes, det er nice at blive skræmt for videre sans? Det er der faktisk nogen her, der forsker i, og jeg har fået lov til at prøve at være med i deres eksperiment. Derfor vil vi i de kommende minutter beskæftige os lidt med gys og skræk. Hvad er det, jeg skal gøre? Jamen, det du skal udsættes for i dag, det er, at du skal prøve vores VR, hvor vi prøver at finde ud af, hvad det er, du præcis er bange for. Og der har vi tre forskellige miljøer, du bliver smidt ind i. Den ene er for at provokere klaustrofobi, sådan at det her med rummet er meget tæt omkring en. Og så er der en omkring bange for edderkopper, arachnofobi. Og så er der det sidste, som er det, der hedder akrofobi, som er frygten for højde. Og derimens så skal du så have noget fysiologisk målingsudstyr på. Og hvad gør den her? Den måler din svedproduktion, og så måler den din puls. Hvis vi skal til eksamen eller skal præsentere et eller andet, så får vi svedige håndflader. Og det er netop den reaktion, vi måler. De tal her, dem vil I kunne bruge til at designe et gyserspil til mig? Ja, lad os sige, der var egentlig planlagt, at der skulle løbe nogle rotter hen ad gulvet eller et eller andet. Men så kan jeg sige, okay, hun er bange for edderkopper, vi skifter rotterne ud med edderkopper. Sådan at det vil være skræddersyet til netop din profil. Det her det er så vores første version, hvor vi har de her tre fobier, som jeg nævnte. Men i sidste ende, der skulle vi gerne kunne få folk igennem 20 fobier. Jeg tror, jeg er mest bange for edderkopper, men jeg ved det ikke. Ah! Fuck! Shit. Det første miljø, som du var så heldig at få, var edderkopperne. Lige så snart du forstod, at det var edderkopper, så havde du en voldsom reaktion på det. Din puls er helt op på 170 og 180. Ej, hvor de store! De er under observation. Okay. Skulle de finde på at komme tæt på. Okay, skal vi finde det sidste? Er vi ude? Jeg kan ikke lide det der med, at det kravler og kribler. Så det er vildt svært det der med at holde fokus på edderkopperne samtidig med. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver bange, for jeg ved godt, at de ikke er ægte. Det her det er så højt af skræk. Holy moly! Shit! Det er tydeligt, at din krop siger til dig, at det her det er ikke normalt. Det her måske skulle du gå ind i sikkerhed igen. Ikke? Ikke kig ned. Jeg kan ikke se mine fødder, så jeg kan ikke se, hvor jeg går hen. Men jeg kan se på de numeriske værdier, at de ikke er lige så høje, som du havde det i edderkopperne. Yes! Okay. Så her det er jo så den sidste. Det er grotten. Det er grotten, ja. Jeg skal derhen. Ja. Jeg kan jo ikke komme igennem der. Jeg har spist alt for meget kage til det her. Der var jeg også nede på alle fire og ja, kravle. Det var der nemlig. Og det synes jeg ikke var ubehageligt. Okay, det synes jeg ikke var særlig slemt. Du virker ikke særlig påvirket af det her miljø. Easy peasy. Selvom at jeg synes, det var uhyggeligt, så synes jeg også, det var sjovt. Det man siger, det er du ikke den eneste. Vi har tal på, der viser, at 55% af befolkningen egentlig synes, det er meget sjovt at lege med frygt på den her måde her. Er det også noget adrenalin? Adrenalin. Adrenalin aftager, så kommer der det, man kalder dopamin, som ligesom er vores belønning i hjernen. Ja. Det er det kemikalie, vi ligesom forbinder med, skide godt, du slap væk. Og det er med til at lade os træne vores fobier. Når vi så kommer i situationen, så er vi bedre til at håndtere det. Så når du kigger på mine tal, sådan en kort opsummering. Edderkopperne øverst. Højde. Klaustrofobi. Er du også bange for edderkopper, ligesom jeg tydeligvis var? Det må du rigtig gerne fortælle hernede i kommentarfeltet. Og så husk at se mere ultranyt inde på DRTV. Hej!